Godmorgen alle sammen, eller når I ser den her, er det i hvert fald morgen for os, mig og Eva. Eva har fået sit klæde ud tøj til fastelavn. Se. Så fingrene, spred fingrene. Hvor er du god til det? Du blev så god til det, skat. Åh, oh. Yes, sådan der. Åh, hvor er du fin. Ja, vel, prinsesse. Hold den anden. Hold der, og den anden. Ja. Og du vil lige tage hoved på. Ja, unicorn, jo. Unicorn, prinsesse. Ja, er du slået mig til unicorn, prinsesse nu? Sådan der. Så mor unicorn prinsesse, og Eva hun er prinsesse. Min mor er også prinsesse. Men køb dem her i Bilka, ikke spons. Det koster 250 kroner for voksne, og den til barn, der matcher til Eva. Den var sat ned til 129, tror jeg, men ellers koster den 200 kroner eller sådan noget. Hvor det sidder. Det er okay, jeg filmer dig, ikke? Mm-hmm. Det var godt. Du er en høj prinsesse. Du er en høj prinsesse. Jeg ligner mere den der, du ved, kiks med de her øjne her. Ikke dem, der ser mig. Hvad har du til mig? Nej. Nej, lille lak. Jeg har købt den til dig. Har du købt den til mig? Ja. Havde jeg ikke købt den til dig? Nej. Nå, så er min nu? Ja. Må jeg tage den? Ja. Det er lige så dejligt, Mikael. Jeg tror måske, at det er bedre, du har den. Okay. Nej, men jeg føler mig som en heks i stedet for. Jeg fik ikke taget min makeup af i går, så det skal jeg lige gøre. I må ikke tage den. Nej, I må ikke tage den. Det kan mors. Man har taget den nu. Og jeg har den der. Det er den bog, du fik. Det var din veninde, der fik af dig. Den var det. Så er jeg tryllet lidt mindre heks. Nå, jeg har modtaget en pakke. Det er det sponsorerede, kan man godt kalde det. Jeg modtog nogle ting, som mig og Eva vil kunne lege med. Og vi vil prøve. Ja. Som vi skal lege lidt med i dag. Og så er det bare sådan en stille og rolig vlog, egentlig. Det er godt, skat. Så, I kan prøve at kigge. Vi kan prøve lige prøve at se, hvad det er. Eva, hun har heller ikke set det nu før. Sådan lidt, hun må ikke begynde sådan at blive snill. Vi skal lege med det nu, og sådan noget. Så, det er det her. Created. Sådan masser af fede ting, man køber derinde. Jeg har valgt unicorns. Jeg er meget glad for unicorns og sådan noget. Så der er sådan nogle forskellige figurer hernede i, som der er utegnet i træ. Og så skal man selv tegne dem. Og det har jeg sådan lidt værd. Store her. Unicorn-broen. Og så nogle tusser. Unicorn hjemme der. Så det skal jeg lige kigge på sammen med Eva i dag, og vi skal farve der sådan noget der. Det bliver lidt spændende, fordi at Eva hun er jo kun 3 år. Det er sådan lidt plus 7, men hun er ret dygtig til at tegne sådan, og ved du hvad, det vil være noget så meget med det, der vi har lavet sammen, og det vil være, ja, det vil betyde hele verden. Så det bliver super fedt at prøve. Men det er så created. Så, jeg har lige sat det flot op, så man lige kan se de forskellige ting her. Og så er det et billede, du ved ikke, for stemningen. Det er meget flot. Jeg glæder mig til at se sådan inde i pakkerne. Det er virkelig flotte. Glæder du dig også, skat? Jeg synes, det er virkelig flot, fordi prøv at se her. Jeg er virkelig spændt på det. Jeg synes, det er mega fedt. Altså, prøv at se her. Sådan legit. De her æsker her. Så fede. Jeg vil i gang med at lege lidt med Lego, mens jeg lige får taget nogle billeder af det her. Til vi så skal vi sådan tegne, når vi lige har lysten til det. Jeg er ret vild med det. Jeg kan godt lide ideen i, at man får lavet de her. Så kan man hænge op. Der er sådan nogle, der er sådan nogle huller her, man kan prikke ud. Og så kan man hænge den op, hvis der man vil det. Man kan få 20%
indtil en vis dato. Den har jeg skrevet ind her, så du får 20% indtil den dato inde på deres hjemmeside, hvis man gerne vil det. Link er i beskrivelsen. Flot, Maja. Super flot. Nu har jeg været 4 tallerkener tilbage eller sådan noget. Fordi jeg ved sådan, jeg nægter simpelthen at købe tallerkener, før jeg flytter. Det ender med, at vi spiser pap-tallerkener inden. Der var i gang med at røde lidt op. Må se. Stuen har faktisk holdt sig sådan rimelig godt siden sidst, og det går over en uge siden, jeg filmede. Siger det bare. Yeah! Vi skal lave pandekager nu. Vi holder en pause for Creative, fordi at det tager faktisk, altså der er faktisk utrolig meget at lave. Så sådan noget, det kan komme til at holde rigtig længe. Så der kommer ikke til at lave dem alle sammen i dag. Vi skal hygge os med det, og det bliver sådan noget, når vi kan, når sådan Eva, hun har lyst til det, og vi kan hygge med det og hygge. Hygge os, Eva. Ja. Nu er det mor. Så nu er det pandekager, og vi har mor, pas på, den ikke knækker, skat. Så nu laver vi pandekager, og så sætter vi en øl. Det kunne vi lige trulle frem. Så det bliver pandekager uden øl i dag. Må jeg lige se noget? Det ligner den der mad. Man spiser den mad? Ja, nu må jeg lige se noget. Den var der lige. Vi er så glade for den der foderting. Den vi satte op i, jeg tror, du har videoer siden. Der kommer fugle og ser og spiser. Det er lige fuldt op igen, ikke hva'? Så det er anden gang, den er fuldt op, imens vi har haft den. Fuglen er i hvert fald glade. Ikke hva', Eva? Ja. Jeg har skiftet dragt, fordi at min anden dragt, den er så blevet beskidt. Så den er til vask nu, og jeg håber, den går klar til aften, for jeg skal streame på Twitch. Er du okay? Ja. Du er godt. Så jeg er i gang med at få ordnet køkkenet efter, og vi har lavet mad og sådan noget. Og så tænker jeg, at i aften skal jeg lave til Eva, vil jeg lave spaghetti kødsovs. Og så inden jeg laver til spaghetti kødsovs, så vil jeg lave en halv portion i stedet for. Fordi jeg vil bruge noget kød til at lave sådan nogle lækre, jeg ved ikke hvad det hedder, sådan butterdejs med, indbagt butterdej med, nej, indbagt oksekød med i butterdej. Eller du ved ikke sådan noget, den stil. Nå, vi kan lige se mesterværket. Så far er det her det, der er blevet lavet. Jeg mangler lige at farve nogle ting og sådan noget. Det er mega hyggeligt. Så har vi har stadig et hus og en masse andre her ting, der også kan laves. Jeg kan se noget rødt, tror jeg. Jeg kan se, det er et hit hos Eva. Det er meget fedt. Men lad mig sætte dem herop. Sådan. Men gæt aldrig, hvad Eva har lavet, og hvad mor har taget. Vil du gerne op og sidde? Ja. Jeg skal lige lave den her på et tidspunkt. Men det er rigtig, rigtig hyggeligt, og hun kan tegne og sådan noget. Eller hun kan hygge med det og sådan noget. Og så på et tidspunkt skal vi lave den her. Men ja, som sagt, man har rigtig meget at lave. Men så har man noget kvalitetstid og aktivitetstid sammen med ens barn. Samtidig med, så kan de lege med det efterfølgende. Så har jeg også været i gang med at lave nogle halskæder, som vi ikke blev færdige med. Det er jo sådan lige med, hvor lang tid fokusen den er. Nå, Eva hun sidder inde hos sig selv og slapper lidt af og spiser lidt mad. Og så er jeg i gang med at lave indmaden til de her indbagte halløjser. I hvert fald så er jeg i gang med at lave det. Jeg kommer til at putte lidt for meget vand i, så nu er jeg i gang med at få dampe. Det er også fint, så mere drik, mere smag bliver bragt ind i det. Men ja, det er i gang med at blive lavet der. Og det dufter sindssygt godt. Sådan der. Jeg blev med at prøve at spise salsa til, men nu prøver jeg guacamole, for jeg har ikke mere salsa. Så, men de ser lækre ud, og jeg glæder mig til at spise dem. Eva, hun ville ikke spise sidste gang, så nu håber jeg, hun vil spise dem her den her gang. Hun har så fundet andet sted for. Jeg er træt. Jeg lige streamet siden klokken 9 til nu til
klokken er sådan et om natten, lidt over et om natten. Jeg vil i seng. Jeg tror faktisk, jeg skal have en mere de her trekantede ting, længe jeg laver, fordi det smager godt. Bornholmerblanding, allround krydderi, Himalaya-salt, lidt peber, garlic and herbs, hvidløg, forårsløg, almindelig løg, hakket oksekød. Så lige en deciliter vand i, og så tomatpuré. Så for det er helt mixet godt sammen. Og guacamole, du er godt til, og det gør salsa altså virkelig også. Så det kan være, jeg skal lave. Vil I gerne se sådan en video, hvordan laver jeg dem her? Er det noget, I gerne vil se? Skriv ned i kommentarfeltet. Tak fordi I gad at se med. Følg, subscribe, tryk på klokken, så får I notifikationer, når der kommer videoer ud af mig. Og så håber jeg, at I følger mig på min Instagram. Og gå ind og handle på min webshop. Det synes jeg, I gør. Ind og handle på min webshop. Den er så hyggelig. Jeg laver også gerne noget, hvis I skal give en valgtagsgave, eller en gave, eller et eller andet til nogen. Så må jeg også gerne skrive til mig på min Instagram, og spørge, om jeg gider hjælpe med noget, og så sige, at jeg har 200 kroner at gøre for. Hjælp mig. Så skal jeg nok hjælpe jer. Vi ses. Pas godt på jer selv, og pas på hinanden.